Hej og velkommen til min lille vejledningsvideo i Tracker. Så lad os starte med at åbne programmet, hvor man nu end har det. I den her video, der vil jeg som eksempel bruge det videoklip, som de fleste af os nok brugte dengang, at vi lavede rapport over det her. Og i de klip, der vil man også se, at der bliver brugt den såkaldte kanon. Det vil jeg også råde til, at man gør, hvis der er valgmuligheder, hvis man nu skal op til eksamen og lave det her. Fordi at den der såkaldte kanon, der kan du med det samme aflæse, hvilken vinkel du har indstillet. Den vinkel skal man nemlig bruge senere hen til de teoretiske formler. Okay. En hurtig intro. Videoklippet kommer til at være her. Længden af videoklippet er her. Man kan styre det her. Start, tilbage til start. Og her vil der komme en graf over det, man har markeret i et koordinatsystem. Og hernede vil det så være tabeller over de koordinater og tidspunkter. Så lad os starte med at importere videoklippet. Gå ned, den har vi her. Yes. Okay. Så skal de ind her og sætte frameraten til 240. Godt. Derefter skal man lige afgrænse det del af klippet, man skal bruge. Der sker nemlig ikke en hel masse i starten her. Man kan se, at det ikke bliver affyret. Så vi skal ind til der, hvor det bliver affyret. Det sker der. Så skal vi tilbage til lige der. Den er lige blevet affyret der. Så skal vi så også markere slutningen. Den skal vi så have hen. Skal lige ramme der. Det er fint. Tilbage til start. Okay. Først skal vi bruge den her. Klik herop, New Calibration Stick. Sådan så at programmet ligesom har et målestok, så den lige kan måle, at her skal vi sætte den, så ved man, at det er 2 meter. Så skal man bare lige sætte ud til enderne. Skriv her 200 cm. Ja. Så skal vi på akserne på herop. Tag 0,0 og sæt den lige der, hvor kuglen er. Så skal man lige rette den til, dreje den lidt. 1 grad er nok i det her tilfælde, så den sådan er parallel her. Nogenlunde. Yes. Nu skal vi så i gang med selve trackerdelen, og der er lige et par ting, man skal vide. Man gør det ved at trykke herop og trykke Point Mars. Så kan man enten vælge at holde Shift inde, så kommer den her frem, og så skal man klikke, og man skal klikke i centrum af kuglen. Man kan også vælge at gå ind her, trykke Mark by default, så slipper man for at trykke Shift. Men man skal så også ind igen og trykke for at komme ud af det. Jeg kan lige hurtigt vise, fordi der er noget man skal vide, at nu, når jeg klikker her, så bevæger den sig stålkuglen sig et vist antal frames frem. Det kan man indstille hernede. Jeg har sagt 1, så det vil sige, at den bevæger sig meget let. Så kan jeg så gå ned og trykke og sige helt op til 5. Så det vil sige, at den bevæger sig rigtig meget, hvis jeg siger 5. Hvis jeg nu siger, at jeg går ned og trykker 5. Så bevæger den sig rigtig meget. Det vil sige, at hvis jeg vælger 5, så får jeg en meget grov analyse. Men det er selvfølgelig også smartere, hvis man har lidt... hvis man ikke har så meget tid. Men ja. Clear steps vælger jeg så bare lige at gå tilbage. Jeg vælger at tage en 3'er. Så skal jeg lige sige, at hvis man tager 5'eren, så skal man klikke sådan omkring 25 gange. Men hvis du tager 1, så skal du måske klikke over 100 gange. Men jeg klikker lige den her. Så man klikker. Det her det kan godt virke lidt langt væk. Så hvis man lige vil justere lidt, så kan man trykke zoom ind. Justere det. Der kan man til at lave en fejl. Så tror jeg lige. Clear. Tilbage. Zoom ind. Så skal man klikke centrum. Og det her det er bare det, man gør, indtil den rører x-aksen igen. Så jeg spoler lige frem, mens jeg gør det her. Okay, nu er jeg så ved at have markeret færdig. Tag den lige ned til den rører bordet. Det var det. Zoomer vi lige ud igen, så den passer. Yes. Går vi ind. Væk. Og så kan man... her kan man så vælge, at man vil have set de markeringer, og her kan man så se, at man vil se buen. Kan man så bare trykke start, og så kører den fint og nydeligt. Man kan se, at den følger med her på grafen. Her på grafen kan vi så se, at vi har t ud af x-aksen og x op af y-aksen. Her skal vi så lige have y, sådan så vi får den her parabel. Yes. Den skal vi ikke bruge så meget. Det er mere hernede i tabellerne, vi skal kigge.
jeg har tiden, og så til hvor langt den så er nået hen ad x-aksen til den tid, og hvor højt op den er nået. Vi lægger mærke til her, at der er et fortegn foran. Det betyder ikke så meget. Det er bare fordi den parablen er i anden kvadrant, så vi kan se her. Det har ikke så stor betydning, den numeriske værdi er det samme. Men det er så vigtigt, at man ignorerer det her fortegn og kun tager den numeriske værdi her af de her tal. Det vil heller ikke give mening at snakke om minuslængder. Yes. Men det er i hvert fald det, man gør. Så er man tracket. Så går man ind her og kigger. Vi skal blandt andet finde toppunktet, hvor når den højst, og hvor langt den ryger. Så man skal gå ind og se på her, hvor når den højst. Det ser den ud til at være her i 39,9 cm er det. Det er her i centimeter. Og der er den så ved 0,2 sekunder. Og der er den så 93 cm henne. Så skal vi så se, hvor langt den ryger. Det er cirka det sidste punkt. Så det er cirka 199 cm. Yes. Men det skal lige siges, at blandt andet den her toppunktet, det er kun fra x-aksen her og op til her. Det vil sige, det er ikke hvor højt den er over bordet. Vil man have det med, bliver man nok lige nødt til at måle, hvor langt der er fra målingen af den her såkaldte kanon og ned til bordet. Så får man den rigtige afstand. Yes. I den anden del af det eksperimentelle spørgsmål, der skal man nemlig også bruge de teoretiske formler. Men der kræver nogle af dem, at man kender starthastighederne. Nu kan jeg ikke lige helt huske, hvordan vi fandt starthastighederne af den, der går her. Men det man kan gøre er, at man kan jo finde starthastigheden ved 0 af x. Den er skulle jo også teoretisk være konstant hele vejen igennem. Så man kan jo bare tage strækning over tid. Så får man jo så, hvor hurtigt den går hen ad x-aksen, og så kan man med formler finde starthastigheden ved 0 heroppe af.